Jamen, mit navn er Glenn. Jeg er 33 år. Jeg er født og opvokset i Kolding, over i Trekantsområdet. Jeg kommer fra en familie, som jeg selv betegner som en okay kernefamilie. Min mor, hun arbejder på Slotsmøllen. Min far, han kører et lastbil. Og jeg har en lille søster, som er 3 år yngre end mig. Jeg er opvokset i en lille forstad, som hedder Brandodam, lidt uden for Kolding. Og der har jeg haft mit første leveår, hvor jeg kan huske. Jeg er gået i skole der, jeg er gået i dagpleje der. Og jeg starter i dagplejen, hvor jeg har nogle gode rammer. Jeg synes selv, at jeg har nogle okay gode venner på det tidspunkt. Jeg har ikke så mange. Og jeg starter i den her skole her, hvor jeg slet ikke kan finde min plads. Når jeg kigger tilbage, så kan jeg se, at måske allerede der er måske gået noget lidt galt for mig. Jeg kunne ikke se stille i timerne. Når de andre, de legte med vandballoner, så kastede jeg med sten. Og jeg var meget udadreagerende og meget, ikke voldelig, men alligevel så havde jeg sådan en tilbøjelighed til at komme op og slås med andre elever. Der blev selvfølgelig taget nogle samtaler med mine forældre, og det er noget, jeg har fået at vide efterfølgende. Og de blev faktisk enige om, at jeg også skulle gå børnehaveklasse om, som det hed den her gang. Det havde jo 0. klasse i dag. Jeg fik lov til at gå børnehaveklasse om, og jeg kunne stadigvæk ikke rigtig finde min plads. Jeg var stadigvæk udadreagerende. Jeg ville ikke rigtig høre, hvad der blev sagt til mig. Det var faktisk meningen, at jeg skulle gå den her børnehaveklasse om for tredje gang, hvor mine forældre de går ind og siger, at de går ind og siger, at det skal jeg ikke. Altså, jeg skal videre i det her system her. Og heldigvis for det, hvis man kan sige det sådan. Jeg har den her normale gang her i den her forstad her, og på et tidspunkt, så er der noget knas med mine forældre. Jeg flytter med min mor. Mine forældre de blev simpelthen skilt, og jeg flytter med min mor i en lejlighed. Lidt længere væk, nogle kilometer væk, men stadigvæk. Jeg blev revet væk fra det hele. Og min lille søster, hun flyttede med min far, eller hun blev boende sammen med min far i det her hus her. Og jeg kom væk fra mine kammerater, og jeg kom væk fra de trygge rammer, som jeg nu var vant til. Jeg kunne ikke rigtig finde venner der, hvor jeg var. Det nye sted. Der var faktisk ikke rigtig nogen. Så den eneste omgang, jeg faktisk havde, det var sådan rigtigt med min mor. Og med nogle af mine familiemedlemmer. Mine mostre og så videre. Jeg kan huske, når jeg skulle hjem til min far, så havde jeg ikke lyst til at tage hjem til min far. Jeg havde ikke fået et hadforhold til ham, men jeg har allerede der på det tidlige tidspunkt, har jeg jo nok følt, at han har svigtet mig på en måde. Fordi at jeg gav ham skylden for, at han ikke var sammen med min mor mere. Men der går ikke ret lang tid, hvor vi bor dernede i den her lejlighed, så finder min mor en ny kæreste, som er hendes mand i dag, og som jeg har haft rigtig meget modstand på igennem rigtig mange år, og som jeg faktisk har fået et rigtig godt forhold til her de sidste par år, hvor jeg har været clean. Jeg skal lige sige, at jeg har været på stoffer i 18 år, og jeg har været på heroin i 10 år ud af de 18, og jeg har aldrig prøvet at være clean, så jeg har aldrig nogensinde vidst, hvad den her mand han kunne give mig i mit liv. Og det er sådan ved at falde på plads for mig nu, at han faktisk har været der hele vejen igennem, men jeg har ikke set det. Jeg flytter sammen med min mor helt op i den anden ende af bydelen i Kolding og begynder på en helt anden skole. Og jeg har akkurat samme problem på denne her skole her. Jeg kan slet ikke finde min plads, og jeg arbejder slås med andre elever. Og jeg følte, at min mor hun måske ikke,
hun gad mig jo ikke på den samme måde som dengang, hvor at jeg var alene med hende, fordi hun havde fået den her nye mand her. Og det bebrejder jeg hende slet ikke for. Men det var jo noget af et chok for mig, at der lige pludselig kom en anden mand ind i mit liv, og som skulle agere som min far. Og det havde jeg det rigtig svært med. Og i bund og grund, når jeg kigger tilbage, så ville jeg jo egentlig bare gerne høre, så jeg ville jo egentlig bare gerne ses. Jeg finder nogle ældre venner på den her skole her, som jeg begynder at se meget op til og gå sammen med. Og allerede i en tidlig alder, der begynder jeg at lave ting, som jeg egentlig ikke må. Jeg ryger smøg, og jeg stjæler lidt fra min mor her og der. Og, og der blev ikke, altså det, jeg blev ikke opdaget i det decideret, og jeg fik en løftet pegefinger, når det endelig blev opdaget, men så blev det heller ikke gjort mere ved det. Så jeg mærkede jo ikke nogen rigtig konsekvens på, at jeg faktisk begyndte at lave ting, som ikke var i orden. Og jeg går i denne her skole her og har rigtig svært ved at finde min plads stadigvæk. Og er sammen med de her ældre venner. Jeg får så en kammerat, der går en klasse over mig. Jeg skulle jo selv have været gået i denne her klasse her, hvis man kan sige sådan her, fordi at jeg har gået børnehaveklasse om. Og ham får jeg et rigtig godt forhold til. Og jeg tror, jeg er omkring de 12-13 år, da jeg begynder at gå sammen med ham. Og han kommer fra en rigtig kernefamilie, hvis man kan sige det sådan. Altså, hans far havde selvstændig firma, og han havde en rigtig god, omsorgsfuld mor. Han kom ikke fra en skilsmissefamilie af. Men vi to sammen var en rigtig dårlig støbning, fordi vi skulle prøve ting af. Ting, vi ikke måtte. Så det endte ud i en meget tidlig alder, at vi begyndte at drikke massivt med alkohol i weekenden og løg over for vores forældre. Jeg kunne godt sige til mine forældre, at jeg er sammen med Robert her i weekenden. Han hed Robert. Og han kunne godt sige, at han var sammen med mig. Og så føjtede vi faktisk ud i byen og drak alkohol og stjal alkohol fra tankstationer af, fordi vi ikke selv havde penge. Og jeg var ikke ret gammel. Jeg har været omkring de der 13-14 år. Og på det tidspunkt, der begynder vi faktisk allerede at eksperimentere med at ryge has en gang imellem. Fordi sammen, der finder vi også de her ældre venner, som vi ser op til. Og de er de der 18-19 år, og de ryger has, og de tager i byen, og de fester. Og dem klamrer vi os ligesom til. Og jeg ved sgu ikke, hvad det bunder i. Om det bunder i sådan noget der med, at vi har mange din far og fædrerolle begge to, eller hvad det gør. Men vi føler i hvert fald, at vi er noget begge to i det her miljø her. Selvom det er det helt forkerte miljø, vi kommer i. Vi begynder at lave småting for dem. Altså sådan noget som oprydning og tømme kattebakker, hvad ved jeg, for at tjene nogle penge. Og de er jo bare helt med på den, de her fyre her, at give os nogle penge for de små jobs, der vi render og laver for dem. Vi kommer mere og mere ind i det her miljø her, og vi bliver lidt ældre også. Jeg er 15 år og har faktisk rigtig i gang i et massivt hasmisbrug. Og begynder at sælge has også, og det gør min kammerat også. Vi har jo de her ældre venner her, som der også sælger has, og jeg kan jo godt se i dag, at de har måske set nogle penge i os, og derfor vælger de at give os noget has, som vi kan sælge videre, som de kan tjene penge på. Og vi troede jo bare, at vi var nogle satans kale, fordi at vi blev accepteret på den måde, troede vi. Vi havde jo slet ikke tænkt tanken, at det måske kunne være, at det er fordi, at de faktisk bare gerne vil tjene nogle penge på os. Det store udslag, der kommer for mig der, det er, at juleaften i 95, altså det skal lige siges, jeg har et hasmisbrug på det tidspunkt, men jeg har slet ikke tænkt på andre euforiserende stoffer, og heller ikke eksperimenteret med det. Fordi jeg havde det sådan, at dem, der røg has, det var okay, men begyndte du at tage amfetamin, eller
tage piller af nogen art, jamen så var du faktisk på vej til at blive narkoman. Men juleaften i 95, der vender, og det er en grim dag for mig, for jeg har svært ved at snakke om det, og det er derfor, jeg stammer sådan lidt i det her. Det er sådan, at jeg kommer hjem fra en fest, og jeg lægger mig i min seng til den her juleaftens morgen. Og jeg hører telefonen ringe inde ved mine forældres soveværelse, og lægger ikke rigtig noget i det. Og alligevel er der en tanke, der strejfer mig, der må jo være noget galt, når nogen ringer kl. 2 om natten her hjem til. Om morgenen der kommer min mor ind og vækker mig, og jeg kan se, at hun er rigtig ked af det. Og jeg rejser mig op i sengen med det samme, og det var heller ikke noget, der lignede mig at gøre. Altså, jeg skulle nærmest sives ud af den seng. Og min mor, hun siger til mig, at hun har noget, hun skal snakke med mig og min lille søster om. Min lille søster, hun skulle holde jul op også på det tidspunkt, der var derfor hjemme også. Og jeg kommer ned i stuen, og jeg kan se, at min stedfar, han også er ked af det. Og jeg har ikke set min stedfar være ked af det på den måde, fordi han var den hårde type, og han er slagter, han er den maskuline i vores hjem, og jeg har sgu ikke set ham græde før. Og der, på det tidspunkt var jeg godt klar over, at der var et eller andet ravnrusende galt her. Og da vi sætter os ned, så fortæller min mor så, at min far han er afgået ved døden om natten, og han har fået en blodprop. Og min far, han var kun 38 år gammel. Jeg husker det, jeg blev ikke... Jeg begyndte ikke at græde, men jeg blev jo ked af det. Men jeg vidste jo heller ikke, hvordan jeg skulle til at håndtere det her nu her. Og jeg synes jo selv, som hvis jeg kigger tilbage, at mine forældre, de, som min stedfar og mor, gjorde det rigtigt, fordi vi fik nogle snakker om det her. Men jeg kunne godt mærke, at bare det, jeg skulle tænke på, at min far, han var død, det havde jeg det rigtig, rigtig skidt med. Og jeg havde det rigtig, rigtig dårligt med at være i de her negative følelser, som sorg og kedærdighed. Heldigvis så havde jeg haft noget med min far at gøre rigtig meget inden, lige inden han døde, og det er jeg rigtig taknemmelig for i dag. Men nogle dage efter, faktisk nytårsaften er i 95-96, der vælger jeg at prøve hårde stoffer. Jeg er rigtig ked af det, jeg er rigtig frustreret over mit liv, og jeg følte bare, at jeg var blevet svigtet af min far igen, og jeg var pissevred på ham, fordi han var her ikke mere. Og jeg skulle lige pludselig til at forstå, at han ikke var her mere, og det kunne jeg ikke. Jeg var splittet. Jeg var rigtig splittet. Jeg var forvirret, og jeg følte mig svigtet, og jeg var... Ja. Og jeg vælger at begynde at tage de her stoffer her. Og faktisk lige den gang, hvor jeg begynder at tage dem, der... Altså, jeg får det jo godt. Og det er jeg slet ikke et sekund i tvivl om, at det er det, der har været med til at udspringe til, hvorfor jeg er blevet narkoman. Fordi at jeg skulle ikke mærke mig selv, når jeg tog de her stoffer her. Så var alle mine følelser, de var bare gemt væk. Så er der mange, der kan gå ind og sige, ja, men så din mor ikke noget? Så din stedfar ikke noget? Jo, det gjorde de, og de så det faktisk rimelig hurtigt, men jeg tog bare afstand fra dem. Og de stod magtesløse hen for, og de kunne jo ikke, de kunne ikke gøre noget. Altså, de kunne vælge at få mig fjernet på et børnehjem, men det ville de jo heller ikke gøre. Altså, der var mange ting, der satte i spil der. Jeg kunne lige pludselig ikke passe min skole mere, og fik noget arbejde midt i 9. klasse. Og det endte med, at jeg heller ikke kunne passe det arbejde. Men fik dog lov til at tage min 9. afgangseksamen, selvom jeg faktisk næsten ikke bestod den. Altså, det må være rigtig hårdt for mine forældre at have stået og kigget på mig allerede der, at de ikke kunne gøre noget. Men jeg ville ikke hjælpes. Og når det var sådan, de spurgte ind til mig, så sagde jeg til dem, at jeg ikke gjorde noget. Altså, jeg var som ganske almindelig andre unge mennesker, jeg drak lidt alkohol en gang imellem. Og det var faktisk det. Mit misbrug, det udvikler sig meget mere og mere. Jeg begynder at tage ecstasy, og jeg begynder at tage kokain, og jeg spiser sovepiller for, og når jeg har festet en hel weekend, jamen så
så var jeg så ødelagt mentalt, og det jeg bare gerne ville sove, og det kunne jeg jo ikke, fordi jeg havde så meget uforserende stoffer i mig, så jeg valgte at tage en masse sovepiller for at kunne sove. I forhold til det forkerte miljø, det udviklede sig også. Jeg havde faktisk kun mennesker, som enten tog stoffer eller som var kriminelle. Fordi jeg fik jo den... Altså, det var det, jeg kendte. Og egentlig i bund og grund, så ville jeg også gerne selv være en god kriminel. Og jeg tror, at den dag i dag, når jeg kigger tilbage, så er det jo fordi, at jeg så så meget op til de her personer her, hvordan de var. Ja, sådan ville jeg også gerne selv være. På det tidspunkt, så er det en af vores kammerater, ham, som jeg faktisk fik... som jeg fik meget af det her hasser ved, at han valgte at tage væk fra Danmark af, fordi jeg tror godt, han kunne se, hvis det var sådan, han ikke gjorde noget på det tidspunkt, så ville han måske selv ende enten i fængsel eller blive narkoman på fuld skrue, hvis man kan sige det sådan. Og så var vi nogle stykker tilbage, som der bare fortsatte det her misbrug her, det her vanvid her, som jeg kalder det i dag. Fordi det kan jeg jo godt se, når jeg kigger tilbage, hvor vanvittigt det var. Jeg har nogle parforhold, men de kan jo slet ikke fungere. Jeg tager stoffer på daglig basis, så det er ikke kun hash, jeg ryger med her. Det er også andre stoffer. Jeg bor hjemme i mine forældres kælder. Og hjemme i mine forældres kælder, der foregår der rigtig mange ting. Men alligevel så formår jeg at skjule for dem. Tror jeg. Jeg har faktisk ikke snakket med dem om jeg har skjult det, men det har jeg, tror jeg, jeg har. Altså det her, det er noget, der foregår fra jer omkring de der 15-16 år, helt indtil jeg er 18. Og der sker der sådan et lille break i min, eller ikke en break, der sker der noget igen i mit liv, som der får det til at udvikle sig, og det er, at jeg arver en masse penge fra min far af. Og i stedet for at bruge de her penge her fornuftigt her, så bruger jeg dem faktisk på. Så jeg troede jo selv, at det var noget rigtig smart, noget jeg gjorde dengang, fordi jeg investerede i min fremtid, tror jeg, hvor jeg købte en masse stoffer. Og så begynder jeg at sælge de her stoffer her for at kunne tjene noget på dem. Og jeg har ikke noget arbejde. Jeg formår ikke at kunne holde arbejde. Jeg prøver på at have arbejde, men jeg formår ikke at holde det. Men alligevel så køber jeg stor bil, og jeg mangler ikke noget i min lejlighed. Men det her udslag her, det gør her med, at jeg bruger de her penge på den her måde, det er, at jeg får jo en masse forkerte mennesker, der virker som en magnet på mig, fordi jeg lige pludselig har de her penge her. Det er nogle fra rockermiljøet i dag, som der begynder at blive interesseret i mig. Og jeg låner også nogle penge til dem. Og jeg tror jo, at de gerne vil mig. Jeg er så blank på det punkt, altså jeg forstår ikke engang, at det kun er mine penge, de vil. Jeg har denne her kammerat her på min sidelinje, Robert, som jeg snakkede om. Alt det her, som der foregår op til det her, det er noget, jeg gør sammen med ham. Vi udvikler vores misbrug mere og mere. Altså når jeg siger mere og mere, så er det måske ikke andre stoffer, men det er mere og mere intenst. Altså det er ikke kun fredag og lørdag. Det er lige pludselig torsdag, fredag og lørdag, så bliver det onsdag, torsdag, fredag og lørdag, og så bliver det også mandag, fordi det var også en fest for os, fordi vi havde festet hele weekenden. Der går ikke lang tid, efter at jeg er de her 18 år, jeg tror jeg er nogen 20 må jeg være, der blev jeg præsenteret for det her heroin her. Jeg har altid den forestilling om, som jeg snakkede om før, jeg røg hash, men jeg tog ikke de andre stoffer, så jeg var ikke på vej til at blive narkoman. Så begyndte jeg lige pludselig at tage amfetamin og ecstasy og så videre, men jeg var stadigvæk ikke narkoman, fordi jeg tog ikke hårde stoffer, som jeg selv kaldte. Jeg tog jo ikke heroin, så... Så jeg er jo stadigvæk ikke narkoman, og hele tiden så skyder jeg de her grænser her i mit liv. Og,
Og i bund og grund, så ved jeg jo godt i dag, at det var fordi, jeg manglede, jeg flygtede fra mine følelser. Jeg manglede noget accept på, at hvem jeg egentlig var. Og jeg havde den her forbandede ting med, at jeg ikke kunne finde min plads i livet. Men det ender med, at min gode kammerat Robert, det er faktisk ham, der præsenterer mig for heroin. Og jeg har rigtig meget modstand på det. Men alligevel så blev jeg blev ikke overtalt, men alligevel så var der noget, der sagde mig, at jeg kunne da bare prøve. Og da jeg tager det her heroin her første gang her, der følte jeg mig ligesom om jeg var hjemme. Jeg følte mig sådan helt på en eller anden mærkelig måde, fordi så skulle jeg slet ikke mærke mig selv. Det eneste, jeg havde at forholde mig til, det var mig. Og den lykkefølelse, jeg nu havde, fordi jeg ikke kunne mærke mine følelser, og jeg skulle ikke tage stilling til noget som helst omkring mig. Og så går det stærkt. Det går rigtig stærkt. Der går ikke 14 dage, så jeg heroin misbruger hver dag, hvor jeg sniffer det. Og jeg havde det der forvrængede billede af mig selv. Jamen, du sidder jo stadigvæk ikke med en kanyl i armen, så du er jo ikke narkoman. Og samtidig med, at jeg havde det her forbrug af heroin nu, så havde jeg også det her forbrug af andre stoffer. Og der skulle selvfølgelig skaffes nogle penge til det her. Og den arv, jeg havde fået udbetalt, det var jo ikke nok. Lige pludselig, det var lige pludselig også væk. Så jeg begyndte at låne penge med forskellige finansieringsselskaber og banker. Og lavet svindel på rigtig mange måder. Og det er skyld i dag, at jeg faktisk har en gæld på næsten 1,5 million, jeg tror det er. Jeg er i gang med at rippe op i alle de her ting her, fordi jeg gerne vil have styr på dem nu, på grund af, at jeg har fået et godt liv i dag.